hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er jeg cyklet mig, mand. Jamen, velkommen til, Christian. Hvad hedder det, planen for det her, det var egentlig at snakke lidt om det kommende år. Jeres spillertrup, jeres spillerstil, måske også jeres nye, lidt omkring jeres nye trænerteam. Du går jo ind i den tredje sæson som cheftræner for U19, så måske kan du snakke lidt omkring din rejse indtil videre, og hvor du ser masterclass egentlig har bevæget sig hen på de tre år. Ja, ja. Jamen altså først og fremmest i forhold til min rejse, så er det tredje år, jeg begynder, som du siger, og det er to år før det, der er gået helt vildt stærkt. Det er et sted, jeg er virkelig, virkelig glad for at være. Jeg er jo i den situation, hvor jeg ikke rigtig har været nogen andre steder, inden jeg kom her. Der var jeg i Lyngby. Så det var specielt at lige pludselig skulle noget andet. Og selvfølgelig også en lille smule grænseoverskridende, fordi man har været der så mange år. Men jeg er virkelig glad for at være her. Jeg er virkelig glad for, altså en ting er selvfølgelig spillerne og det daglige arbejde. Men jeg er virkelig glad for hele stedet og hele klubben. Og jeg tror også, det er det, der føles som om, at når man så går i gang med det tredje år, så sad jeg og tænkte, det var da alligevel vildt nok, at jeg skal i gang med det nu, fordi det føles som et øjeblik siden, når man startede. Så det er vel den ene del af det. Den anden del er, at også i takt med, at tingene de går hurtigt, så er det et sted, hvor der bliver arbejdet rigtig hurtigt, og hvor der virkelig er fart på i hverdagen. Jeg synes, at vi har udviklet, og nu siger vi, fordi det er ikke kun omkring 19, men hele akademiet, som vi arbejder på op til førsteholdet, har udviklet og sat enormt mange ting i gang, fra jeg er kommet. Og det er også det, der selvfølgelig gør, at det er et enormt spændende projekt at være en del af lige nu. Som jeg var ved at sige, ikke kulminerer, for det er ikke sådan, vi har det på akademiet, bare fordi vi får nogle spillere op lige nu, at der er noget, der kulminerer. Men det er klart, at vi begynder at se sådan frugterne af noget af det, som jeg i hvert fald kunne se, vi startede på for de her to år siden. Hvis vi lige kan tage, I har jo allerede spillet jeres første turneringskamp, og det, som vi snakker om lige inden i interviewet, det er jo vores hademodstander efterhånden Vejle. I fik 1-1, men vandt 2 point i straffekonkurrencen. Jeg var selv derovre at se den, og jeg synes, hvad kan man sige, første halvleg var jeg måske, I havde meget boldbesiddelse, så man havde måske lidt svært ved at bryde igennem. Mm. Du lavede så 3 indskiftninger sådan midt i anden halvleg, ja. Og derefter synes jeg virkelig, I får sat tryk på Vejle og har også nogle altså kæmpe chancer, inden Alexander Hvid får banket den op i hjørnet. Fremragende mål i øvrigt. Så hvordan, måske også det var en svær bane, meget tør, 25-30 grader. Så ja, hvordan er du tilfreds med den første kamp? Det er klart bagefter, når man står efter 84 minutter og har 0 point, og lige pludselig ender med 2, så kan vi sådan pointmæssigt kravler over i en lidt mere tilfreds grøft. Men jeg er ærgerlig over, at vi igen har så store udfordringer med at bryde et Vejlehold op, som står så langt nede. Jeg synes, vi laver de chancer, der skal til for at vinde. Og jeg er mest ærgerlig over, at det mål, som vi får scoret, at det kommer så sent. Fordi det gør, at vi skal jagte, og det gør, kampen den får det samme forløb i alt for lang tid. Et forløb, hvor at vi skal kæmpe rigtig hårdt på et lidt langsomt underlag, men også mod et hold, som er godt organiseret, som står rigtig godt. Og det er bare svært for os at bryde det op. Og vi ved, at når vi får de kampe, så er det ikke nødvendigvis en af de der åbne kampe, hvor vi kan kigge på en 6-8 chancer, men det er måske en kamp, hvor vi kan kigge på en 4-5 chancer. Her synes vi, de 4-5 chancer, vi kræver, de er rigtig, rigtig store. Så jeg er mest ærgerlig over, at det er sådan en drømmehug fra Alexander, der giver os det ene point. At det ikke er nogle af de der store chancer, vi formår at få med ind, fordi så ellers synes jeg, det lå lidt til, at det var sådan et type mål, vi også godt kunne få i sådan en kamp. Ja. Så overordnet set, som jeg også sagde til drengene, der er en overskrift på den her gruppe omkring det at blive ved, og omkring at have noget stabilitet i vores præstationer, og det handler om blandt andet, at vi har en indstilling, hvor vi bliver ved med at jagte tingene hele vejen igennem, og det synes jeg, vi gør helt ind til det 84. minut. Men jeg synes, præstationen og niveauet i forhold til at score på chancerne, den skal være højere, fordi vi skal forvente at kunne få 3 point mod sådan hold.
Men apropos, du snakkede, hvis vi går lidt over mod jeres spillestil, i hvert fald det, man så sidste år, og dem, der nu lytter med, eller ser med, og ikke har set nogen anden kamp, synes jeg, en anbefaling herfra, kom ud og se det. Det er jo vildt underholdende at være ude og se U19. Altså, I har meget dynamisk spillestil, meget aggressiv. Du har også meget fokus på dybe løb mod mål. Det skaber, sidste sæson i hvert fald, det skabte nogle meget åbne kampe, hvor modstanderen kunne have svært ved at dæmme op for det. Men der var jo også nogle kampe, hvor I måske havde lidt svært ved at finde den rette balance. Ja. Så er det noget, I sådan har fokus på? Altså stadigvæk have den her dynamiske spillestil, men måske også finde en bedre balance i tingene, ja. I forhold til, hvad har jeg arbejdet med her i opstarten? Ja, helt klart. Altså det, jeg vil sige, vi vil gerne lave nogle kampe, som du siger, Jacob, er dynamiske, er målrige og som er fede at se på. Det er ikke et ønske eller en strategi at lave nogle kampe, der er åbne i forhold til at lave chancer i den anden ende. Og det er noget, vi har evalueret på, både med den gruppe, der var sidste år. Det er også noget, vi har evalueret på med den gruppe, som kommer op. At hvordan får vi fundet en balance imellem at angribe med det antal spillere, eller stadigvæk mange spillere, men samtidig have nogle spillere, der kan sikre dig en lidt bedre balance. Også sådan lidt i tråd med nogle af de andre ting, vi gerne vil i forhold til at genvinde bolden. At det at sende for mange spillere afsted for ofte skaber selvfølgelig noget lidt mere direkte spil, og kan gøre, at vi kommer afsted med nogle flere spillere. Men det har også gjort, at det, som vi også gerne vil i forhold til at have et stærkt genpres i forhold til at kunne bruge det at genvinde bolden til hurtigt at komme ned og lave et mål, der har vi nogle gange manglet nogle spillere til at kunne generobre den, fordi der er for mange, der løber afsted. Så hele den der balance i, hvordan vi sætter tingene op og positionerne op, det er et punkt. Det var det lidt sidste år, men det har det særdeleshed været i år, for ikke at få, ikke at, og vi vil stadig gerne lave de fede kampe, men vi har brug for at lave fede kampe, hvor vi har mere kontrol på det. Det bringer mig også hen. Når jeg ser deres kampe, så har jeg også tit tænkt, at den her kamp kunne I godt have vundet, hvis I ikke har været så ultimative i jeres spillestil. Altså, så det er også, hvordan ser du jeres hvad er syn på balancen mellem at udvikle nogle spillere i det her aggressive, dynamiske, og måske skabe nogle resultater i U19 og ligge i toppen? Altså, ser du, at der er den balance, hvordan arbejder I med den? Jamen, vi arbejder jo først og fremmest med den ved, at som du siger, sådan ultimative, eller i hvert fald strategiske, i forhold til, hvordan vi gerne vil gøre, at det at træne vores spillere for meget, og det at snakke for meget om plan B og alle mulige forskellige måder at gøre det på, der har vi vores måde at gøre det på. Og vi har også både en tro, men også en erfaring fra nogle af de kampe, vi spiller på, at hvis vi gør vores ting, som vi skal gøre det, så kan vi godt lave nogle præstationer, der er gode nok til at lave resultater. Så evalueringen fra os, når resultaterne svigter, det er i langt højere grad på, at der er nogle ting i vores eget spil, i vores egen måde at gøre det på, som ikke har været skarpt nok, frem for at det er, at vi måske til denne her kamp skulle have justeret noget. Og det betyder selvfølgelig ikke, at når vi møder nogle hold, der har en eller anden given spidskompetence, så er det ikke sådan, at vi også på U19-niveau er så blåret, at vi ikke går ind til kampen med en vis forberedelse i forhold til, hvordan modstanderne vil gøre. Men det er altid afsæt i os selv, og det er altid afsæt i de spillere, vi har i forhold til at udvikle dem, og få lavet en base og en grundstamme i vores måde at spille på, så vi ikke skal bruge for meget tid i uddannelsen på at koncentrere os om alle mulige andre klubber. Og apropos det her med spillestil, nu har jeg jo sendt 4-5 stykker op i Superliga-truppen. Og man kan sige, at hele Brøndby's strategi er jo også den her dynamiske, aggressive, højt pres, den har spillet. Det ligger i at Brøndby's strategi. Men man kan sige, at Superliga-truppen er måske ikke helt så, så dynamisk, så offensiv, som man ser her i U19 og U17. Så hvordan arbejder I sammen med Superliga-trænerteamet i forhold til, hvad er det for nogle spillertyper, I skal udvikle? Jeg tror nogle gange, at det også handler om at kunne tage nogle ting ud fra den strategi. Altså eksempelvis så er omstillinger et stort omdrejningspunkt på akademiet, og der er det også, når førsteholdet spiller. Så kan det godt være, at der er nogle ting i forhold til deres spillertrup, eller der hvor de er, der gør, at presset måske ikke lige nu er lige så ultimativt eller lige så højt. Men det at arbejde med nogle fællesnævner er stadigvæk vigtigt. Og der synes vi kan se, når vi både ser akademiets kampe, men også når vi ser førsteholdets kampe, at noget af det, der er vigtigt for os, det er jamen, eksempelvis når vi råber bolden, kan vi så hurtigt som muligt komme op og få lavet en målchance. Kunne være noget af det, hvor vi siger, at der skal stadigvæk selvfølgelig være nogle fællesnævner, men også med respekt for, at det at være et førstehold i Brøndby og det at skulle lave nogle resultater, kan gøre i nogle perioder, der skal indgås nogle, måske ikke kompromiser, men i hvert fald, der skal tages nogle hensyn i forhold til at vinde kampen.
Og så bare sådan rent personligt, nu ser du Oscar Svartov, der har fået debut og scoret mål, og Bertram Kvist er kommet op. Altså, din personlige tilfredsstillelse ved at have været med til at udvikle de her spillere, altså, hvad tænker du, det giver vel også, det er vel også det, der giver mening for dig og, ja, og din gerning her i Brøndby? Ja, helt vildt. Det har været stort, og det har det for alle. Jeg har jo ikke haft Oscar særlig lang tid, men Oscar han har været lang tid i Brøndby. Bertram lidt det samme. Så det er en, altså det er en kæmpe anerkendelse af alt det, der er, og det er en anerkendelse af, altså nu snakkede vi om de sidste 2 år, det er en anerkendelse af, at vi også på de 2 år er begyndt at få nogle spillere, der tidligere slår igennem. Så vi synes jo, noget af det, vi så tidligere, det var, at man måske skulle være, nu siger jeg 19-20 år, for at kunne begynde at gøre sin entré inde på tophold i dansk fodbold. Og lige pludselig så har vi været i stand til at rykke den aldersgrænse og lave nogle spillere, der fodboldmæssigt er foran deres egen alder. Og det er jo det, vi prøver at pushe på. Det er jo at prøve at lave nogle spillere, der bliver matchet så hårdt i hverdagen, at de stille og roligt begynder at modnes lidt hurtigere til at kunne tage springet lidt hurtigere. Og det er de der 2 et godt eksempel på. Og der kommer også endnu flere, der kommer til at tage den, det er slet ikke tvivl om. Men det er stadig individuelt. Og lige nu har vi med 2 spillere at gøre, der har taget den måske lidt hurtigt. Svartov har taget den rigtig hurtigt og har lavet nogle gode præstationer der. Og så glæder vi os til at se de næste. Hvis vi kan snakke lidt om spillertruppen for det kommende år. Som vi sagde, så har du rykket 4-5 stykker op i Superliga-truppen, som jo stadigvæk kan spille på U19. Så altså, hvordan indgår det i jeres planer i forhold til, at I kan bruge de her U20-spil, ikke engang U20-spil alle sammen, men nogen, der stadigvæk er i Superliga-truppen, man kan spille i jeres? Altså, hvad er din dialog med Niels og Reto og dem i forhold til? Og hvornår får I sådan at vide, at nu skal de spille på U19? Ja, vi prøver at lave en plan nogle uger frem, hvor vi kigger lidt ind i tiden. Hvad har førsteholdet aktiviteter? Eksempelvis nu, hvor de har været i Europa, der har vi vidst, at der har været så mange aktiviteter, at det kan være svært at planlægge på bare de uger med så mange kampe, hvor mange spillere, der skal med ned. Men ellers er det, at vi har en god idé og en god dialog og en god plan om, hvornår er det, de her spillere i den næste periode skal hen spilletid, fordi spillerne i princippet har mange hold, de kan repræsentere. Altså, de har jo 19 hold. De har nogle sådan reserveholdskampe, der jo kommer, og de har stadigvæk deres førsteholdskampe, så der kan være mange ting, hvor vi lige pludselig kan ramme et sammenfald i kampe, og i en periode skal prioritere, hvad er det for et hold, spilleren skal spille på. Så det at være på forkant med hele den planlægning er rigtig vigtigt. Men samtidig med det er der ikke noget, der nødvendigvis er bestemt 100% før dagene op til, fordi der er mange ting, der kan ændre sig. Der er jo nogle spillere, der kan beslutte sig for, og træne så godt, at de tager pladsen på førsteholdet. Der kan være skader, der kan være ting, der kommer til at ændre det. Så på den måde er der en fleksibilitet i hele den planlægning, som skal være der. Men det at ramme lige præcis den gruppe spillere, sikre, at de har en god hverdag på førsteholdet, men også sikre, at de får deres kampe på U19, og i øvrigt præsterer på U19, det har rigtig, rigtig stor prioritet. Og er noget, som jeg synes, vi både er blevet dygtigere til, men også har været dygtige til, at tage hånd om de her 20 spillere. Vi synes, der er mange af dem, som vi faktisk har lykkes med. Ja, for hvis man så sidste år, altså en Kvistgaard og en Salik, altså selvom de måske ikke trænede mere, men når de spillede kampe mere, så gjorde de jo en kæmpe forskel på U19, så det er ikke sådan, det er okay nemt at få dem integreret på holdet om lørdagen, når de ikke træner med. Altså måske også baseret på, at de kender spillestilen, de kender jeres udtryk osv. Altså det synes jeg, og det synes vi, men vi synes det også i forhold til at snakke med spilleren, sådan helt konkret, at lige nu er der jo nogle cases, hvor at der er syn for sagen i forhold til, at når der er eksempelvis angriber, der jo i 19-ligaen laver rigtig mange mål og præsterer rigtig godt, så bliver der kigget ned på de kampe i forhold til deres præstation og give dem chancen ind på førsteholdet. Så det at spille U19, at det ikke bare bliver sådan en afviklingskamp, eller det at komme ind lige og blive holdt lidt i gang, men vi rent faktisk holder spilleren op på præstationen i forhold til at spille førsteholdfodbold, det gør, at spillerne er nemmere at integrere i forhold til motivation. Fordi det ikke bare bliver nogle ligegyldige kampe, men bliver kampe, som rent faktisk får brugt til noget. Både i forhold til førsteholdet, men også de forventninger, der er i forhold til U19. Hvis vi lige bliver lidt ved spillertruppen, altså så er den her årgang 05 jo kommet op til dig. Du har havde jo mange af dem på holdet sidste år, men der er kommet en ordentlig flok meget talentfulde op. Så jeres hold ser måske lidt ungt ud i år. Altså, hvordan ser du det i forhold til at kunne være kompetitiv i en U19-liga? Jamen det er det, vi er fortrøstningsfulde overfor. Det er ikke noget, vi har i talesat,
at vi skal sørge for relativt hurtigt at se lidt ældre ud, end vi er. Mm. Der er mange af spillerne, der har prøvet at spille U19 før tid sidste år, så de ved, hvad det kræver. Man kan sige, det, der er en lille smule anderledes, også strategisk i forhold til trupsammensætningen, det er jo, at vi har valgt i at gøre truppen en lille smule yngre og have lidt flere unge spillere, og se, om vi kan accelerere noget af det, som vi også synes, der er sket med de spillere, der lidt før tid er kommet op på førsteholdet. Så det vil sige, den ramme, som vi måske typisk spiller mod med andre U19-hold, hvor der er lidt flere andenårs, og måske også en større gruppe af U20-spillere, der fast er tilknyttet U19-truppen, den har vi ikke her. Og det er vi spændte på at se, altså spændte på den måde, at der er nogle spillere, der relativt hurtigt skal begynde at spille, som om de er andenårs U19-spillere, altså at spille, som om de er forud for deres alder. Og det forventer vi jo også kan være tilfældet, fordi det var noget, vi startede på allerede sidste år med nogle spillere, der var U17-spillere, og egentlig skulle begynde at spille, som om de var første års U19-spillere. Så selvfølgelig er der nogle spørgsmålstegn i forhold til, hvordan det ser ud, når vi måske har fjernet en lille smule sådan ældre ramme omkring gruppen. Men vi synes samtidig, at vi det sidste halve år har fået nogle svar med de her spillere, der gør, at det her projekt og den her tid, de skal have til at vokse, den tør vi godt give den gruppe her. Og hvad med hensyn til sådan en målsætning? Altså har I en eller anden plads, I går efter, eller er det mere jeres udtryk, jeres spillestil, jeres udvikling, altså den individuelle udvikling på spillerne? Altså hvordan arbejder I med de her målsætninger for den kommende sæson? Du skal skitere meget godt sådan, altså begge dele, forstået på den måde, at i hverdagen og alt det, der nu siger, ikke handler om kamp, der er det jo med de langsigtede briller på, hvordan vi planlægger, hvad er det for nogle spillere, der potentielt skal spille opad, for de bliver matchet. Hvordan træner vi efter vores spillestil i hverdagen, for den kommer ud i kamp. Men når vi spiller kampene, så spiller vi dem selvfølgelig 100% for at vinde. Det gør vi også her. Sidste år der havde vi, ikke sige en målsætning, men vi havde en vision om, at det at være i Brøndby og sige, at vi skal være i top 4 eller 5, det kunne også nogle gange være implicit med, at der er nogle kampe, som vi ikke går efter at tabe, men som kan være okay at tabe. Og vi går efter at vinde alle kampene. Det gør vi. Og vi går efter at få vores udtryk frem i alle kampene. Først og fremmest det her halvår, der går vi efter at lave en placering, hvor vi ved, der er noget at spille om det næste halvår. Jeg vil sige, noget af det, der fylder meget for os, sådan ikke i kontrast med målsætning, men det er noget af det, vi har snakket med spillerne om i forhold til målestokken. At kan vi lave et hold lige nu, der er competitive mod de bedste af et parameter, og kan vi lave et hold, der er stabile mod resten af holdene af et andet parameter. Og kan vi få den målestok på, så ved vi også, at vi kommer til at få noget at spille om det næste halve år. Velvidende, at det kan se lidt anderledes ud til den tid. Det kan være, at der er nogen, der har besluttet sig for, at de skal spille førsteholdsfodbold allerede. Mm. Men det at have noget at spille for det her næste halve år, spille de her kampe, det er sådan det første skridt for os. Ja, for mine tanker omkring det der, det er tit, så hører man, at den modsætning mellem at udvikle spillere og skabe resultater, men det at udvikle en god spiller til Superligaen, det handler vel også om at vinde mentalitet og kunne vinde kampe og vide, hvad der kræves for at gå efter 100%. Det. Altså, og det er, vil jeg sige, altså, det at uddanne spillere til vores første hold, og det at uddanne spillere til at skulle præstere med det pres, der kan ligge i, at der er tilskuere, der er en forventning om, at man vinder, det er en del af det at være her. Så det ser vi jo som noget, altså det ser vi som noget positivt i forhold til den måde, vi skal tage spillerne med på, og som en præmis for, hvordan vi skal udvikle dem, at der er det anderledes, et anderledes pres og en anderledes hverdag, de kommer til at gå ind i, og det er et pres, som vi også nogle gange skal lægge på spillerne, for at de mærker i hverdagen, og for at de mærker, når vi spiller kampene, at det er noget af det, der er at spille for at være Brøndby-spiller. Jamen det er, at når vi spiller kampene, så er der en forventning om, at vi vinder, og der er en forventning om, at vi har et udtryk som spiller, der gør, at vi giver alt for at vinde kampen. Ja, fordi jeg snakkede kort med Menno i Vejle faktisk, og der sagde han også det der med, at det han prøvede at sige til hans spillere, det var også det der, hvad vil det sige at være Brøndby-spiller? Altså det er også at vinde, være aggressiv, altså så han prøvede meget at sige til spillere, hvad vil det sige at være Brøndby-spiller? Hvad ligger der i kulturen herude i Brøndby? Ikke? Er det også noget, altså, noget af det, du sådan har fokus på for dine spillere? Det er helt vildt, men jeg vil også tage det bredere og sige, det er noget, som er et stort fokus på akademiet. Mm. Når vi snakker om de her altså, sidste to år, er det noget af det, som vi har brugt enormt meget tid på. Altså det her med at definere, jamen, hvad er en Brøndby-spiller? Hvad er det for nogle spillere, vi gerne vil sende op? Hvad er det for nogle spillere, som skal være kendetegnet af at komme fra akademiet? Og en ting er fodboldmæssigt niveau, det er at være god teknisk taktisk. Men der er også en mentalitet, som jeg jo også, som en, der er kommet til udefra,
i hvert fald tidligere, altid har kunne genkende Brøndby ved, at der har været en eller anden sådan speciel mentalitet i forhold til ikke at give op og altid kæmpe, altid have en særlig udstråling. Og der har vi brugt nogle arbejdstimer på at finde ud af, hvordan er det egentlig, vi kan træne det, for at de spillere, vi sender ind, de kommer ind med den mentalitet. Og hvordan træner man det? Altså, er det ude på træningsbanen, eller er det inde i et mødelokale? Eller, ja. Det er i høj grad ude på træningsbanen. Ja. Altså, det er i høj grad nu siger jeg, mindre at snakke om det, men mere at træne det. Så eksempelvis det at træne en spiller i at prøve at nå en bold, som kan se lidt svært ud at nå, men det er, at han går efter den. Og det er, at han måske 8 ud af 10 gange ikke når den, men de to gange, hvor han når den, der kan det give noget. Eller det at træne en spiller i, at når han går ind i en duel med frygt for måske fysisk at slå sig, eller med frygt for at blive sat, fordi at han fysisk er sværere end den anden, jamen det gør du alligevel. Fordi når du træner dig i det, så på et tidspunkt, så kommer du bedre og bedre ud af det. Men det er, det er den mentalitet, og det er den adfærd, vi gerne vil se fra vores spillere. Eksempelvis, altså, det ikke at give op, selvom der er nogle ting, der ser svære ud. Det at kæmpe, og det at vise, at man går ind i tingene med en 100% indsats. Eksempelvis med sådan nogle handlinger, som der var der. Og det er handlingerne, vi træner spillerne i. Og det er handlingerne, vi evaluerer spillerne i. Så en ting, når vi evaluerer kampen i Vejle, er på det tekniske og det taktiske. Men det er lige så meget på den adfærd, vi har spillet med. Lige i forhold til jeres trænerteam på U19. Sidste år havde du lidt udskiftninger på assistentposten. I år har du fået Kasper Lorentzen, en gammel Brøndby-legende. Ja. Så måske, hvordan har starten været med ham? Og han kommer jo fra U13, lidt yngre, men ja. Hvordan har jeres samarbejde sådan startet ud? Jamen, helt vildt godt. Kasper er jo afsted lige nu, fordi han skal giftes. Mm. Så jeg tror, der kommer lidt mere ro på lige om lidt, yes. efter det bryllup der på lørdag. Men det har været rigtig godt. Og Kasper har en kæmpe erfaring omkring det at spille. Og udover det at spille, så har han en kæmpe erfaring omkring det at spille i Brøndby. Mm. Og han er enormt dygtig til, og har allerede fundet helt vildt hurtigt ind i den rolle med ældre spillere omkring sparringen og rådgivningen i forhold til, hvad det vil sige at være i Brøndby. Både nu snakker vi lidt om pres, men vi snakker også om bare den generelle forberedelse. Hvad vil det sige på træningerne? Hvad vil det sige om kampene? Hvad er det for nogle udfordringer, man kan stå over for? Og der er spillerperspektivet, som han kommer ind med, det er top. Og han er ud over det en person, som er enormt god til drengene, altså enormt god i gruppen, og en faglig stærk person. Så det er en stærk mand, som jeg har fået ind i forhold til det team, der er omkring U19. Og på U17 er det også sket lidt med, at vi har fået en holdleder ind for Herrenfingen. Hvad er dine tanker om det? For os fans er det ret spændende at få sådan en mand ind. Det er vel også noget, du sådan kan bruge i din udvikling, din sparring. Hvordan gør man det? Så, ja, din. Og det er noget, vi kan bruge altså i forhold til akademiet. Nu snakker vi om de næste skridt, at vi har brugt 2 år på at udvikle nogle ting. Og lige nu er vi måske det næste sted i noget af det, vi gerne vil. Vi snakker lidt om balancen i nogle af tingene for, at der måske ikke går så mange mål ind i omstillingerne. Så der kan være lidt med balancen i, hvordan vi bygger spillet op. Men nu er jo mere den hollandske skole, så det at få en mand ind, der har noget viden omkring det til akademiet, og der kan hjælpe os til at tage det næste skridt omkring lige præcis den del af spillet, det glæder vi os helt vildt til, og er et rigtig, rigtig godt punkt lige nu for hvad skal man sige, den næste led i vores udvikling af spillestilen, at han kommer ind med det. Og så kan vi selvfølgelig påvirke Menno lidt i den måde, som vi også gør det på, i forhold til, at det nok er lidt mere direkte og lidt mere fremadrettet måske, end det altid var i Holland. Men han kan give også rigtig meget på den anden led. Vi står her i klubhuset og kan se ud på en ny bane 2 med kunstgræs og ny tribuneagtig, og der bygger til her i klubhuset. Altså, det var også en af de ting, jeg så Menno havde udtalt på hjemmesiden, at han var meget imponeret over de faciliteter, der nu er kommet i masterclass. Så ja, dit perspektiv på det. Jamen, vi har jo fået faciliteter svarende til mange andre danske Superliga-klubbers første hold. Mm. Vi har fået store omklædningsrum. Vi er privilegerede af at have sauna, isbad, vores eget styrkelokale, mødelokaler og have hele akademiet samlet. Det var jo sådan tidligere, at vores 13 og 14 hold blandt andet klædte om herover, og nogle af trænerne var der. Og nogle af de andre hold, de var nede i kælderen, men vi har fået det hele samlet. Vi har fået opgraderet i forhold
til den plads, vores fysiske sektor har. Og sådan helt generelt få skabt meget mere liv i vores kælder, og vi har fået nogle steder, hvor spillerne kan være, når de møder ind fra skole, som ligesom gør, at der er kommet et miljø dernede. Et miljø, hvor vi kan mærke, at spillerne, nogle gange, når vi har trænet, nærmest skal skubbes ud, ikke? Fordi der er både gået lidt saunagus og så videre i den. Men det er allesammen med til at skabe et stærkt fællesskab, ikke kun sådan lige omkring U19, men sådan akademiet på tværs. Altså den synergi, der er i, at der er U19-spillere, der går rundt sammen med U13-spillere, og at vi begynder at vide, hvem hinanden er, det har virkelig løftet noget. Og udover det er der jo sket noget i forhold til hverdagen for os trænere. Altså, vi har fået et stort, godt trænerkontor, hvor der også er kommet flere mennesker ind. Og hele det arbejde, der ligger i at prøve at lave noget sammenhængskraft på akademiet, er også bare det, at vi sidder tættere alle sammen, blevet nemmere. Og hvis vi sidder her igen om et halvt år ved vinterpausen, altså hvordan, hvis du skal sige, at det har været en god halvsæson, hvad er det for nogle ting, du så siger, det har vi lykkes med på både masterclass generelt, men også på U19-holdet? Ja. Nå, men jeg håber da, at der er både spillere af de unge, der er i førsteholdstruppen, der har besluttet sig for at skulle ind og have endnu flere Superliga-minutter. Og jeg tror, vi kommer til at få en endnu større gruppe, der også stille og roligt begynder at vise sig frem omkring førsteholdet. Så der kunne være nogle ting der i sådan transitionen af spillere, som vi allerede nu er opmærksom på og begynder at planlægge for at have de næste klar. Men ellers er det i forhold til holdet, der er det som jeg siger, den målestok, der er lige nu af at have en gruppe, der skal vokse. En gruppe, der skal vokse i at vise, at vi er konkurrencedygtige mod de bedste, men også at vi er stabile mod alle de andre hold, der kommer til at ligge. Fordi vi skal have noget at spille for, og vi skal være deroppe i den ende af ligaen, hvor vi gerne vil være. Men det kræver, at de der to parametre, de først og fremmest bliver opfyldt. Så det vil være en succesrig halvsæson for mig, velvidende, at der jo så i årsskiftet forhåbentlig måske kan ske nogle af de samme ting, som der skete sidste år. At vi ser lidt udskiftning, at vi ser nogen, der er klar til at tage det næste skridt, men at vi også på akademiet er nået lidt længere i forhold til nogle af de ting, som vi gerne vil udvikle i spillestilen. Altså hvis vi bare lige kan snakke om sådan det fokus for fansene. Altså nu sidder vi jo her, og vi har fået mange opfordringer til at have endnu mere fokus på masterclass. Vi så til U17 pokalfinalen ud mod Nordsjælland, der var sindssygt mange fans, også højt råbende. Vi ser masterclass-banner, og vi ser, at drengene bliver kaldt frem foran sydsiden. Så hvad er dine kommentarer sådan til det fokus, der også er fra fansen, ikke blot på Superliga-truppen, men også på, at der er et enormt fokus og enorm interesse for, hvad I laver, og U19-spillerne, og hele vores masterclass, ikke? Så, ja. Ja, jamen, altså først og fremmest for mig personligt, nu har jeg jo selv været et sted, der også har haft med talentudvikling at gøre. Det er totalt unikt at have at være vidne til, ikke hype, fordi det synes jeg bliver sådan negativt lavet, men den støtte og den anerkendelse og den stolthed, der er forbundet med at få spillere ind, som er Brøndby-spillere, og komme til at debutere på et første hold, eller bare det at være i truppen. Altså den ja, stolthed, den kan jeg mærke på en anden måde, end jeg måske troede, jeg ville gøre, eller havde forestillet mig, at det der det kunne ramme. Fordi det at få spillere op, og det at have spillere i transition, det har vi prøvet før, men det at mærke, hvor meget det her det betyder for rigtig mange mennesker, det har været specielt for mig. Men det har også sat et kæmpe stort aftryk i forhold til akademiet. Altså det har sat et kæmpe aftryk i, hvad det er for et projekt, og hvad det er for et interesse, der er omkring det, vi går rundt og laver. Det at høre spillere blive kaldt frem efter en kamp med masterclass fra Vestegnen, og den opmærksomhed, der er for det, de spillere gør, det sætter nogle ringe ned i akademiet, som ikke kun giver sådan ansvarlighed i forhold til noget at leve op til, men som også bare giver en sindssyg lyst til at være en del af det, der er i gang lige nu, i forhold til ja, den anerkendelse og den støtte, som de her spillere de mærker. Og det kan man mærke på hele akademiet. Jeg kan mærke det, men det kan spillerne i særdeleshed mærke. Det, der er sket på den fedeste måde. Ja, hvordan kan du mærke på spillerne, når de har været nede for eksempel forbi sydsiden og bliver kaldt frem til deres Fenerbahce, og der bliver kaldt masterclass? Kan I sådan mærke på spillerne, at de er oppe at køre
Ja, ja, så jeg vil sige, at man kan mærke det på to måder, fordi det er klart, spilleren, som det går ud over, eller spilleren, der skal have den her hyldest, er jo, jamen, altså det er jo en, jeg så Svartor udtale også, at det er jo, altså det er jo noget, man ikke glemmer. Og det er jo måske den største oplevelse, der er, og for mange af dem, ikke underkende det, at være herude og ligge så mange timer, gå forbi det stadion så mange gange, og på et eller andet tidspunkt kunne stå foran den tribune, som der er så mange af dem, der gerne vil, og få den hyldest. Det er, ja, det er jo, det er unikt, og det er noget, som de ikke glemmer. Så jeg vil sige, for dem har man kunne mærke det, og man har kunne mærke det for nogle spillere, igen, der er på akademiet, der lige pludselig har nogen, der er endnu tættere på dem, end de måske tidligere var, og relaterer det til. Og så må jeg sige, at de spillere, hvor det er sket, er jo stadigvæk en del af akademiet. Altså så sent som i forgårs, der havde vi besøg af Svartov og Kvist, der bare, ja, der bare skulle se drengene nede i kælderen. Så der er ingen tvivl om, de synes, det er fedt. Men heldigvis har vi også skabt en kultur og en ramme, der gør, at spillerne stadigvæk er bare mindet på at være her i Brøndby.